tidligt. Ja, han ligger lidt mere indtil naboen er færdig med at se film. Undskyld, Palle, det var fordi, jeg var kommet til at skrue ned på RF-gaten. Du er der så? Så ville den jo lave ballade. Den kommer jeg godt nok hjem ned til det. Op, hvor er de kloge, de der walkie-folk, hva'? Men vi kan godt høre det, ja. Jeg kan godt lide, når det er Knud, der sidder og laver det i. Ja, Mærker du? Nej, sådan kan det jo gå. Nej, det lyder fantastisk godt. Du har aldrig lyttet så godt. Klokkeren. Tillykke med den. Tak skal du have. Og den er ligesom den lige stod ud under forretningen, kan jeg sige dig. Ja, det er en dejlig ting. Det er godt, du kunne også være lidt heldig. Og så er han altså ikke grå. Nej, den er sort. tillykke med den nye station. Tak skal du have. Kan du høre mig, den her? Jeg kan næsten ikke lade være. Du ligger her med 9+20. Ja, det er også så ringen der. Nej, det kører som en drøm. Ja, det er sgu i orden. Det skulle også gerne til de penge. Ja, det er jo ikke helt billig grej. Nej, det er sgu ikke. Det er det ikke, nej. Skimat. Vi lever kun én gang. Ja, helt bestemt. Men pæn god aften hele vejen rundt. Det var lige trippeltræ hernede fra Randers. Og ja, ham der Henrik der på sofaen, eller hvad sker der lige til det? Jamen, der har Henrik sikkert godt. Ja. Han har før været nede med at spise havlekade. Det kan han godt huske. Ja, bestemt. Når han får noget i maven, så har han det godt med at ligge på sofaen bagefter. Ja. Det er ingen tvivl om. Nej, bestemt ikke. Altså, Peder. Jeg var sådan, nu jeg sidder her alle sover. Det skal du lade være med, for det er jo tid til, når vi skal snakke. Nej, det er rigtigt, men jeg er nødt til at spørge, hvad klokken er. Den er kvart i 10. Nå, så kan vi da lige trække 5 minutter mere. Ja. Nå, jamen ellers noget nyt fra Norden. Nej. Jeg ved, hvad Sten han laver i dag. Om han er nok stadig ude på... Ja. Nej, men jeg mener, han er i løvetid hele året rundt. Det er en sådan ting. Det er der nogen, der godt kunne blive misundelig på. Og forresten pænt gå out på Anders, hvis jeg kan nå derned. Jamen, pænt god aften. Jeg vil sådan set bare gerne bede dig om at træde ned fra min antenne, fordi den både bukker og alt muligt. Du ligger her med 9+40. Okay. Den gælder holde det sådan væk så meget rundt, men det er ingen tvivl om. Nej, det er også derfor, jeg beder dig om at steppe ned, for så skal vi snart ud og købe en ny antenne. Ja, du er sgu ikke den tungeste i det her firma. Nej, det kan godt være. Det kan godt være, at du er overhalt, mand. Ja, jeg ved, hvad du ligger på nu, sådan cirka. Det tager sgu heller at tjekke, dog. Hvorfor er det lort op? Palle, er det dig, der laver ulykker? Det ved jeg sgu ikke. Jeg kan sgu ikke lave nogen ulykke på aften, det er. God aften, Palle, og så kører det. Nå, ja, men det er da en dejlig ting. Ja. Jeg vil lige få lidt domkirkemusik her. Nej, det må jeg så vælge at blive. Det går aldrig. Jamen, så må jeg sove alligevel heller. Nej, det var godt, Per. Men det lyder da fint, når du sådan kommer op på talestolen. Ja, har du aldrig hørt? Her på Kanal 40, der er mange gange lørdag formiddag, når der er forhold til England, så er gudstjeneste. Jo, det har også jeg hørt over fra USA også. Sådan noget gospel halløjse der, hvor de blev kørt over walken her, det har jeg prøvet at lytte til også en gang. Det var ret underholdende. Jamen, jeg tænkte på, hvis de havde en kæleflynder op, om man skulle gå i den, så jeg prøver at snakke og sådan en hel masse, men der sker det ingenting. Nej, men det kan være menigheden, de sidder med en walk ude på prægen. Ja, det kan være.